Her demonstrerer jeg brugen af Anycubic Slicer Next, hvor jeg importerer et emne og placerer det på pladen, som jeg gerne vil have, så det bliver fladt i det tilfælde her. Og til venstre kan man se interfacet, som jo minder om Orca Slicer og de andre, men er meget, meget forenklet. Man kan gå op og sige advanced, og så får man tingene foldet ud igen. Men sådan, der er de ting, man sådan har brug for til helt almindelig brug. Så man kan se her, så har jeg for eksempel ændret vægtykkelsen, bare ved hjælp af antal wall loops, så man ikke skal tænke så meget over dimensioner, men bare kan sige, at jeg vil bare have 5 eller 2 her, og så bliver det kalibreret til det. Og her viser jeg så lige opsætning af skirt-funktionen, som gør, at man får sådan en opvarmningsheat for hot-end dysen, så den når at komme i gang, før man starter på det egentlige emne. Det er forholdsvis simpelt at gøre her. Og derefter sender jeg filen afsted til print. Her er et interface, som er forholdsvis enkelt at forstå. Man kan sætte den, styre tørring, man kan styre alt det, man kan fra selve printeren, kan man gøre direkte her. Så den bliver sendt afsted, og billedet skifter så over til at vise selve printeren med opsætning og hvad der er mulighed der. Starter kameraet, så man nu kan se billedet. Her speeder jeg processen op, fordi den er lidt kedelig at sidde og glo på. Men der bliver bed-nivellering og opstart af printerhovedet og sådan nogle ting bliver klargjort her. Det er noget, den gør hver gang. Her kan man se, at den justerer højden, og så bliver hele planet opmålt, så det bliver brugt som input til, hvordan filen skal placeres, for at den bliver placeret lige med justeringer i forhold til deres skævheder. Så er den ved at være klar. Og her kan man se, at den første gang den kører her, der er der en fejl. Så der kommer ikke noget ud, og derfor opdager Anycubic, at der er en fejl, så den stopper. Og jeg stopper så også i videoen og får det ordnet. Og jeg er klar til at køre næste hold, eller næste runde. Og så er den blevet genstartet og kører nu, som den skal. Og igen her, der speeder jeg op om et øjeblik, når den har kørt de første lag, som kører langsomt, så nu går den over til at køre meget hurtigere. Og jeg laver det i high speed. Så er printeren ved at være, eller printet ved at være færdig. Og der bliver lige kørt de sidste runder. Printhovedet kører tilbage. Pladen kører lidt ned, og printhovedet bliver nulstillet igen.
Og så hiver jeg printpladen ud. Og jeg kan sige, at emnet faldt af, da jeg tog den ud. Så det var allerede løsnet. Printpladen er renset. Og her har vi så emnet.